Goddag YouTube, her er Minecraft, så vi til en kammerat. Her kommer Christian, her er vores dommer Christoffer. Giv ham en stor håndfuld. For det er ikke hver gang man får det. Han fik 2 point. Tillykke. Okay, så er det Christoffer på scenen, og vi har hermed Christian som dommer. Oh shit. Sådan, Christoffer, så er det dig. Og mine damer og herrer, det var Christoffer! Ja. Næste mand på scenen er en med ægte talent. Jeg giver ham 2 point. Fuck dig. Du er en af talent. Næste mand på scenen er, ja, det er rigtigt, Lukas, så har vi selvfølgelig Christian og Christoffer som dommer. Ja, og så er samtidig også vært. Yeah! Staying on the ground, jump, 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 moving around, da da da. Staying on the ground, jump, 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 moving on around, da da da. Staying on the ground, jump, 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 moving on around, da da da. Staying on the ground, jump, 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 moving on around, da da da. Ja. Jeg giver ham 1 point. Hold din kæft! Jeg giver dig 7. Yeah! Sammen 8 point. Jeg vandt! Hvad fanden er der galt med dig, Christoffer? Han har sgu da ikke engang fortjent 8. Han har ikke engang fortjent 5. Hov, Lukas. Du har ikke været dommer endnu. Nej, det er Og nok hvis ikke. han kunne lagt sammen, det gør vi ikke. Nå ja. Det er fordi, der ikke er noget andet valg. Og så jeg fortæller. Seriøst YouTube, det bliver nok det sidste, jeg ser bare efter, hvad Christian har tænkt sig at gøre med mig. Hej hej! Vi ses en anden dag.